Først og fremmest så skal jeg lige gentage, hvad statsministeren har sagt, at selve visen sammen for kongen er lavet af vores æresoversmand, kong Kjeld. Og selve tegningen på forsiden er lavet af Morten Barth. I år har det været sådan, at jeg har haft en praktikant til at hjælpe mig, og det er ekskong Michael Bæk, og det er så en lille, skal vi sige, forslag på, at der kommer til at ske et generationsskifte omkring kongesangen. Det har været stor fornøjelse at have kontakt til alle jeres sponsorer, som har støttet os, og det er en stor fornøjelse at ringe. Gentegningsprocenten er vel 90 eller 95, så det er jo en fantastisk støtte og opbakning, der er for sponsorerne. Der er en tradition for, at jeg så læser sponsorerne op, og det vil jeg så også gøre i år, og dem er der til stede, må jo så gerne en rejseshop eller lige markere, at jeg har. Altså ikke få en del af den lille hylde, som normalt vil være. Jeg plejer også at fortælle, hvor mange penge vi får ind. I år har vi altså tegnet annonce for 23.450 kroner. Det er en helt moderne støtte, og I kan jo regne ud, at vi er 80-90 stykker, så hvis vi regner op til omkring 100, så vil det faktisk betyde, at havde vi ikke nogen annoncer, så skulle jeg altså betale 250 kroner mere for at deltage, for at vi kunne få vores skyttetag til at løbe rundt. Så det bidrag, vi får fra vores annoncører, er helt fantastisk stort. Ja, jeg vil læse vores annoncører op. Det er Møller Jensens Stormarked med Søren Møller Jensen. Det er Dragør Ford med Torben Bøkker. Det er Mogens Elmer Automobiler ved Ekstrønning Bente Elmer. Dragør Strandhotel ved Philips Helstrand. Og Vejhuset ved Kim Gravenhorst. Og så kommer der en til, altså Bente Elmer er jo af hunkøn. Det er jo flot, hun er Ekstrønning, men her kommer så en, skal vi sige, arrangør, som også er hunkøn. Og som så på et eller andet sted ikke rigtig nogen der interesse i at støtte os, det gør hun. Det er ejendomsmægler Annette Bøgevald. Det er Toga Finmekanik ved Michael Bæk. Kanalcafé ved Per Espersen. Det er Spil ABS ved Henning Mathisen. Murmester Kim Sistø. Dragør Hotel og Ferieudlejning ved Per Helstrand. Sparekassen Sjælland ved Tina Bering Hansen. Udnedsbag ved Flemming Agnel. Guldfelt og Partner ved Lennart Guldfelt. Det er H. Danielsen, som er leverandør af helt et af vores skydepræmier ved Jens Kronqvist. Det er Laurin ved Lav Laversen. Det er Perto Data ved Per Torgdal. Danske Bank ved Claus Sten Christoffersen. Pingvino ved statsminister Kurt Thyregod. Hjort Skandinavia ved Anders Hjort. B.G. Wienindborg ved Michael Bodholm. Islam Copenhagen ved Niklas B. Christensen. Asian Street Cuisine ved Claus Widmann. Jeg er også kendt som Vokken på Bodholm. Bose Elservice, Claus Bose, Vikinga. Loop Cirkeltræning ved Kim Simonsen.
Det er TF, Auto, Thijs Andersen og Christian. Og til sidst, Kastrup, Vig, med Pelle Andersen. Fantastisk støtte, vi har fået. Tak. Må du den der? Ja. Hallo. Ulrik. Ulrik. Jeg vil gerne have lov på mine egne vegne at sige tak, fordi Ulrik har taget en lærling ind som mig og testet mig lidt der i foråret her og så videre, så videre, så videre, så videre. Men vi har jo en god tradition her i Skyldhavn, når en mand, som har knoklet i knap 25 år, 24,8 år, så jeg synes, vi skal rejse os op alle sammen og give ham den klapsalve, som han har vist tjene. Ulrik, Arbejdsjerne. Vi klapper ham ud, som vi gør med fodboldspillere, når de har spillet i går. Du bliver her selvfølgelig. Ja, en klapsalve. En godt intensiv og et godt arbejde i 24,8 år. Ulrik, Arbejds. Kong Bæk, for at han overtog min opgave med at takke Ulrik. Men det er velment, er jeg sikker på, og det vil også være velment for mig.